Her ses et optisk gitter, hvor at der kommer lys herfra, og det går så ind mellem to spalter og bliver til bølger, som man kan se her. Vi kan så se, at når to bølger rammer hinanden, bliver de til konstruktiv interferens. Så de rammer her hinanden, og så skyder de lys herpå. Så den på den centrale bridge fringe, så man kan se her, de rammer hinanden, og dem her, de skyder ud mod her, og så videre. Nu kan vi prøve at starte den. Så hver gang de rammer hinanden, bølgerne, så skyder de lys her. Nu vil vi så se, hvad der sker, når bølgerne de bliver større. Så nu kan vi se, når de bliver allerstørst, så kommer der mindre af de her ordner, der er herude. Så der er kun 1, 2, 1 og så den centrale. Så der er 3. Hvorimod hvis vi gør dem mindre, så kommer der flere ordner her. Og så sætter vi den lige her. Og så kan vi se, når slitterne, de her spalter, jo længere væk de rykker fra hinanden, jo flere ordner kommer der også. Så kan vi prøve at se, hvordan det ser ud. Og det er fordi, der bliver skudt bølger ud, som så mødes med hinanden længere ude, og så bliver til refleksioner her. Og nu så vil jeg gerne forklare gitterligningen, som er en teoretisk sammenhæng, hvordan de her bølger mødes med hinanden, og så bliver til refleksioner herude. Så når de mødes hinanden her, så skabes der en linje, og så den næste mødes hinanden her, og der skabes også en linje. Så man kan se, at der går herfra, så gitterformlen, som den hedder, den kan siges som sin afbøjningsvinkel, og afbøjningsvinkel det er den vinkel, der går herfra, og så til den næste, for eksempel her. Så mellem to af de her, der er en vinkel her, og den kan man så regne ud, og så den er lige med n gange theta over d. Og n det er antal ordner. Nu kan man se den centrale orden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ordner er der her. Over d, som er gitterkonstanten, og det er afstanden mellem to streger i gitteret.